Hør, og vi er i gang med denne løsaftens håndetrolle. Naturligt i føringen, med start fra 1200 meter mærket Trine, og i naturligt sidst fra 2300 meter mærket, nummer 9 Carmen. Og nummer 9 Carmen lægger ud med et galopindslag. Trine i føringen, og Røstvær er nærmest. Så er det Mumrik. Så er det Filur, der er en kort pancake med Maximus. Oliver fejler her. Emma Rossolino, John Hudson og Carvin naturligvis ser lidt langt. Efter de øvrige. Og det er den lille Tine i køring. Og en rigtig veludseende Maximus går. Vældigt i dag, synes jeg. Røskle har galopindslag. Trine galopperer. Og det er altså den Maximus, som jeg sagde, den ser vældig frisk ud i dag. Og den er gået i føring. Maximus. Trine. Momrik. Filur. Den er også din. Oliver Donaldson og Carmel. Og det ser rigtig, rigtig godt ud for Maximus og Cecilie Dermann Jensen i dag. De skal godt nok op, og så de øvrige deltager for at være med til at danse rundt om den lavkage der. Det er Maximus, der var der mangler 500 meter. Der er opindslag på Tore Røske. Men holder Maximus kampen oppe, så er det den, der bliver stjernevinder af det her kommentarløb. Hold da op, lang afstand til det øvrige. Mindst ansøgning helt alene Maximus og Cecilie Dermann Jensen. Dem har fået en rigtig god pose gulerødder indenvendigt i dag. Den tror jeg ikke kan slås. Der sker også en hel masse i kommentarløb, der sidste meter, men det her søjelse godt udpeget vinder på forhånd. Der skal ske jordskred og galopindslag af værste art, for at det her kan gå galt for Maximus og Cecilie Dermann Jensen. Helt alene. Det er længe siden jeg har set et ponytravløb med så suveræn og sikker en vinder. Det kan da ikke gå galt. Nu er 100 meter til mål. Maximus, Cecilie Dermann Jensen. Cecilie kan kigge sig langt tilbage for konkurrenterne. Det er den stjerne, som er den her. Til første overfejl får vi der nummer 5, Maximus. Så det er de sekundære placeringer, det kommer til at handle om i det her løb. Det er Røsberg, der i øjeblikket har en anden plads. Og det er nummer 4 Filur lige nu på tredje plads, men de kommer stærkt bagfra her på sidste meter. Men lige nu ligner det Røsberg på en anden plads. Og den anden plads, den kan næppe komme i fare, så det kan også se ud som om, at Røsberg er lettere at bruge det til sidst. Sædepladsen kan der så blive slagt på til gengæld. Så er det nummer 8. Der er også en på sædepladsen, så bliver det Oliver. Nummer 4 bliver dispenseret på lokket, så får vi 6 og 4.